Nej. Double size. Det er fandme lækker med. Ja. Og vi har en Den er blød. Det er ikke chokolade på. Den er meget, det er slet ikke sådan en crisp. Det er ikke det, vi troede, det var. Nej. Oh my god. Det er meget tynd af chokolade. Den er ikke lige så kold, som jeg håber. Det kan jeg se, det er en skinny bitch, det der. Wow! Tak, min skat. Amazing. Tror du, det var kaffe, han havde på? Ja, det tror jeg. Altså rigtig lun kaffe nu. Det er ikke noget... Hvad giver du den? Altså nu har jeg ikke rigtig spist så mange tiramisu, men det er nok kun en 5. Det er jo lidt. Jeg havde endda en joker. Det er derfor, du fik 90 skat. Ellers havde du ikke noget på hånden. Okay, vloggen. Så det der sker, det er, at vi i morges står i Netto. Så er der en eller anden local guy, som lige giver os hans visitkort. Fordi Han siger, ja, han har en bådtur, vi kan komme med på. ja, og vi skal bare skrive til ham. Vi har stranddag, og du ved, folk i køen griner. Der er en gammel mand, der lige rigtig synes, at det er funny, det her 2 smukke piger, der skal lige med på hans bådtur. Vi skriver så til vores guy, hello, our friend from Netto. Vi vil gerne høre mere om hans bådtur, og han er bare sådan alt muligt lækkert, og prosecco og frugt og alt muligt, og til Positano. Og så skriver vi, amazing, and since we are friends now, you can give us a good price. Og så skriver han, usually, så tager vi 120 euro per person, men but we are friends now, så vi kan få det til 90 euro per person. Købt! Nej, så ringer han. Så ringer han under vores middag, og jeg må tage den, og yes, og om vi er fra Danmark, og det er vi, og han har også været i Aarhus og Christiania og alt muligt. Til mig, Maria sidder lige her for en drink. Han spørger, hvor vi er henne. Jeg skriver, vi er her. Han dukker op. Kys, kys. Og han var faktisk dukket op for at hente os på hans scooter ned på hans båd. Og vi sagde, og han ville gerne i byen, og han skulle ikke i byen med nogen. Han troede, han skulle i byen med os i Amalfi. Og vi måtte lige sige, at vi tror faktisk, vi skal i byen i morgen. Og vi kun skal have en drink. Men han skulle også lige tilbage på båden og clean den. Og så ringer han igen, da han sætter sig over på sin Vespa og siger, at han vil altså meget gerne køre os ned til båden på hans Vespa. Imens han sidder hen ved... Vi har vitterligt øjenkontakt. Imens han ringer der. Så nu sidder vi her og tænker, at vi skriver til vores boatguy, vi stadig ikke har fået navnet på.
at vi er lidt trætte. Og vi skal ikke ned og have Prosecco på hans båd i dag. I morgen skal vi have masser af Prosecco. Nu er bare ikke godt. Babe, what a babe, what a babe. Hey guys, we're back. Back on the boat. What a nice day. Ja, du er den lille havfru af Copenhagen. Italy. I didn't do anything. He knows. This knows. Everything Italian is good. Huh? Everything that is Italian. Everything. Anything. Oh, anything. Grazie. Salute. Next one, Prosecco with limoncello. Oh yes. Why not? This is That's Clara! Please don't die. bye bye, honey. Oh my god! Oh my god. Oh, Clara did. There was so many fish. Okay, I almost died. Nej, kan du se det? Your glass. Usually I'm not afraid, but That is so nice. that was kind of terrifying. What an experience. Yeah, what an experience. That was insane. Yeah. But they were feeding, so they were They're busy. so Yeah. small. That's small, yeah. It's only big. I'm a drama queen, I know. Yeah. Jeg tror ikke, han har oplevet som... Altså... jeg prøver at snakke dansk her. Jeg tror ikke, han har oplevet sådan en bådtur, hvor der blev drukket så meget Prosecco. I don't know where you see that black. Venner. Prosecco. Yeah, I think that's a lot. Og bådtur. Med venner. Det er amazing. Og det er derfor, vi godt kan lide alkohol. Det giver small talks, som vi synes er amazing. Look at them. Og udsigten. Okay, girl! Oh, I know!
amazing. The Rosie Bar. Yeah, tonight from 5 p.m. Yeah, from now. There's gonna be a DJ set up. Let's do it! Let's do it. Free Prosecco all day. Prosecco and limoncello together. Yeah, that's perfect. We're gonna drink a lot more of limoncello tonight. Yeah. Also Carol. Carol's gonna drink a lot of more We met Carol at the boat today. She's from US, Washington, and she's so nice. She's so nice, and we're going out tonight. We love Carol. Yes. We love Carol. So amazing. We're a little drunk right now, Just a little. so we're probably not gonna go out tonight because we're too drunk. We need some sleep. Scenen virker ikke. Nej. Så don't use. Man kan da se det et eller andet sted, de kommer fra. Yes, love. Ja, der er det. Wow, det har jeg aldrig set før. So, two beautiful ladies are waiting for the bus. Og hvad kommer kørende? Der kommer en scooter kørende, og de kører den vej. Og de når ikke dernede i svinget, så vender de op to those beautiful girls. And where you going, you beautiful girl? Home. Home. You wanna go on a boat? We have a boat in Miami. Så Yes, please. Maria og jeg, vi skal nu ikke hjem og have en lur i vores aircondition. Efter den her gode vinbrænder. Ja, vi skal hjem og skifte til bikini, fordi nu skal vi ud på bådtur med 2 fremme You italiener. have to hurry. We have to hurry because the sun is going down soon. Yeah. Men vi venter på bussen. Bussen er ikke on time, kan vi fortælle. Come pick us up. Det har vi spurgt om alle. Ja. De synes, vi er dejlige her. Der bliver råbt efter os, når de kommer kørende. Og der bliver kigget. Det er sjovt. Ja. Ja.
spændende. Nej, de tror, vi skal til at have et helt måltid nu. Det her, det ser også dyrt ud, det må jeg indrømme. Ej, hvor lækkert. Jamen, jeg håber ikke, du har spist dig alt for med i fisk og bolo. Okay, grazie. Men det går ikke, at vi bestiller en tiramisu. Nej, vi skulle ikke have sat os. Tak for... Det var sgu meget godt, hun gik videre. Jeg skulle også til at filme, og hun ville hælde den over på min nu. It's for sharing, honey. Nu lader jeg solepigen ligge og sol og læse. Og nu tager jeg ud og shopper. Maria, hun er for utålmodig. Så nu skal jeg op i skobutikken. Nu har jeg købt et par vand til os, fordi vores store isklump vand, vi har med, den vil simpelthen ikke smelte. Og der ligger hun jo lige så fint og læser. Ja. Og det er rigtig sjovt. Vi er blevet gode venner med de gamle italienere, som sidder under den her parasol. Helt ud til vandet, kan jeg godt sige. Som holder nøje øje med, om Maria og jeg vi bliver spist af nogle fisk, for det synes de fandme er underholdende, når vi skriger op hernede. Fordi fiskene bider os eller springer en halv meter over hovedet på os. Hvad sker der? Så fik jeg oplevet det. Der er frokost. Totalt lækkert, ikke? Lidt Ej, noget. vi har sneak peek. Oj. Det var livet. Hvad fanden mere skal vi gøre? Når man ikke kan tåle mere sol. Jeg kapitulerer. 1-0 til Italiens hedebølge. Fyfer. Man kan næsten ikke se byen nu. Oh my god. Er du gal? En skyller vi lige får. En lille læsehast. Eller resterne af det. Så Maria og jeg, vi står og gør os klar her. Maria skulle lige have taget nogle billeder på altanen, og det gør jeg selvfølgelig. Uden tøj på står jeg her i døråbningen og tager billeder. Klip til det her. De her gutter over på den anden side. Der står der Insta. Ja, R-I-K-L-D-B. R-I-K. Så er pastapigerne på stamstedet igen. Og skal have cannelloni. Mø. Slutte. Kan du have en god tur hjem? Yes. Have fun. Take care of her. Take care of her. Okay, see you. Bye.
was amazing. We love to ride on scooter. Okay. De sidste timer i Maiori. Efter ikke særlig mange timer søvn. Hun er færdig om lidt med alle hendes sider. Altså, man kan lige... Jeg er nået til den her side. Så kan du begynde at finde den anden. Nej. Og sidste side. Ja, sådan. Ja. Så er der en form for snegl med chokolade og en iskaffe. Nu skal vi bare ud og opleve hele Napoli. Du glipper også i dag. Invitere til vielse i Napolis kongekirke. Det bliver nok en gang til næste år. Ja, vi skal lige have fundet en italiensk mand først. Ham har vi fundet. Dem har vi fundet faktisk. Det må vi lige skrive til. Honey. And this? With that truffle. Yes. I feel like tasting a little bit the balsamic truffle pre-rolls. I have to buy them all. Sidste aften. Vi er jo lige blevet italienere. Det er lækkert. Ja. Ej, det ser godt ud. Kiss to you guys. Jeg dør.